Mere nu. Du kan godt. Hvor lang tid er der? Hvad tror du? 40 sekunder. Mere nu. Ej, kom nu. Kom nu, du kan godt lidt endnu. Se hvad der er. Lidt endnu. Se hvad der er. Du skal lidt endnu. Du ved. Ikke på en arm. Du kan ikke, når du gør på en arm, så tager du kræfterne på den anden, tror jeg. Kom så, hold den. Hold den. Ja, jeg kan ikke mere. Hold den. Jeg er ondt. Ja, kom så. Jeg tæller på 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 og 5 mere. 5, Nej, 4. jeg kan ikke. Så, kom.